1, 2, 3, 4. Ja! Nu jeg kender det shit! Omkring, der sker ingenting. Det føles som om, at jeg går i ring. Jeg har en drøm, den er her omkring, men den gider ikke komme frem. Det handler om ting, jeg vil blive, og ting, som jeg ikke kan se. Det handler om de ting, som jeg